Jeg får de ens, de her 2, 3, 4. Nå, jeg skal op i den anden. Ja, det er 3 ens. Okay. Du skal op til den anden afdeling. Den er varm, den der. Det skal du ikke købe. Hvad var det herovre? Ja, hvad er det? Jeg elsker ost. Det er noget... Ligesom René hørte jeg lige. Hvad? Kos? Ost, det er bare noget af det bedste. Ja, det er godt. Det er altid godt. Hvad? Hvad er det? Hvad er det? Prøv at fingre med. Det skal jeg så når man lænder smager godt. Det er aprikos, er det ikke? Jo, med noget chili chutney, tror jeg. Og du siger, du ikke er vant til tapas, det ser da godt ud. Gør det det? Det ser sgu da skide godt ud. Hvorfor du ikke lave min salat? Må se. Hvor har du penge derfra? Men du må godt få det med penge. Sådan. Han blander alt muligt sammen. Det så ser det pynter lidt. Hvad er det her, Sandra? Er det pesto? Sandra, er det pesto? Ja, det er pesto. Grøn pesto. Ja, det er seriøst verdens bedste tapas. Ja, og det er lige fra Olivia overfor Norcaté. Skal jeg flytte på den, så du lige kan filme lidt? Ja, lige ved siden af faktisk. Hvad fanden skal du have i bænden? Nej. Det er ikke lige. Jeg har det inde på din tallerken. Nå, skal man spise med fingrene? Ja. Sandra, man skal have en gaffel. Ja. Fordi jeg skal da... Du har en gaffel, der er lov på. Nå. Der er en gaffel, der er lov på. Nå. Når man ser det, så er det lidt det bliver nordisk. Okay, jeg flytter mig, så du holder øje. Ja. Det var en trin, der... Nå ja, man kan også spise lidt over 2 gange. Ja, tapas er jo også noget, man... Tapas er jo også noget, man sidder stille og roligt og spiser i lang tid. Det er flot på min tallerken, hva'? Nødvendigvis, men så bare... Smil. William, jeg vil ikke have det med ud. Vil du være sød at gå ind med den igen, så det ikke bliver beskidt? Der kan godt blive den gang, vi kom til at blive hullet. Det her, det er jo tændt. Pun len pun dia pun. Cuốn mu. Có thể lên pun dia. Pun. Pha đến ngoài xạ lên pun. Giặc bò giặc lên năm hao. Yeah, và did he love? Yeah, he love Vika. Yeah. Giặc bò năm. แต่ก่อนบ่เขาหาเฮายานเฮาเป็นย่างน้ำกวนเฮาต่อยๆพุ่น2 หนุ่มอยู่พุ่นคือกันพุ่นแดดดีมื้อนี้ไปสปีซวิลเลียมฮะไม่ใช่สเก็ตสปีซแวนเมลอนยายเพิ่นว่าเอิ้นเฮาเบสตมัวยายเพิ่นว่าเนี่ยนั่งนี่กับเสือดำนั่นอ้ายก็น้องกันผู้นั้นผู้อันนั้นเสือสีเท่านั้นอีกอันลูกแม่เป็นลูกไอ้แม่ป้าเขาลูกอันนั้นพี่สาวลูกเคย